Velkommen til et nyt semester her på Ottmann Gårds kostskole. Jeg håber, I har haft en velsignet sommer, og I alle sammen er veludhvilet og hvidebegærligt hunger efter et energisk efterår med masser af indlæring og oplevelser her på vores skønne skole. Jeg vil gerne have lov at byde rigtig hjertelig velkommen til alle de nye elever. Jeg håber, I bliver glade, begavet og veluddannet, ligesom alle de andre, der igennem 270 årgange har gået her på stedet. Sentia potentia est! Sentia potentia est! Og så synes jeg, at vi skal give en hyldest, fordi det i dag er 25 år siden, at vi åbnede dørene for det stærke køn. Tak. Se her. Nu vil jeg gerne have lov til at give ordet til en af vores vidunderlige klasselærer, Miriam, som har en lidt trist meddelelse. Miriam. Det er de urørlige. Vores rektor Justs døtre. Ida er den ældste, så er der Emilie og så Clara. Hvorfor er de urørlige? Just vil ikke have, at hans døtre færdes med os elever. Men de går i klasse med Emilie. Så hende går man nok til mor. Okay. Sofie? Er du sød at fortælle mig, hvad der skete dernede? Inger? Du er Peter, der slog. Han dømte til dit livs fordel. Og du har ikke haft nogen konflikter med præfekterne? Nej. Godt. Ja, du skal vide, at min dør er altid står åben, hvis du har brug for at fortælle noget. Hvad er der med dig? Der er et eller andet med dig. Nej. Du er forelsket, er du ikke det? Nej. Du har lige været i seng med ham. Så hvem snakker vi om? Ham der, Sebastian. Ham den nye. Nej. Nej, er det Er det samme der, Peter? Det er ikke ham. Du ved godt, far han flipper fuldstændig. Det håber jeg da. Må sidde her? Mm? Emne og 2-3 i hver gruppe. Kongen og adlen, hvem tager den? Nadja?
Ja, den tager jeg også. Gustav, så får jeg også Sebastian med, hvis ellers det behager om at dukke op. Festebønder, Sofie. Det vil jeg også gerne. Tak, Emilie. Kirken. Peter og Lærke. Så er der svenske krigene. Desuden skulle bunden gøre hoveri, det vil sige udføre pligtarbejde for herremanden. Deraf opstod det folkelige udtryk, hovbunde. Herremanden havde dog også en del forpligtelser over for især kongen. Han skulle stille med soldater, hvis der var krig, samt levere forplejning, heste og udstyr til herren. Kunne han ikke gøre det, så havde kongen mulighed for at tage hans gods og give det til en anden. Det var faktisk sådan, vi fik det her sted. Der var en eller anden familie, der gik helt ned, og så gav kongen det til os. Er du egentlig i familie med Caroline Just? Ja. Et eller andet sted langt ude. Hvor interesserer du dig for hende? Det er bare fordi, jeg så sådan et billede med hende, hvor hun havde sådan et guldhjerte på. Det kunne godt være, det var blevet sådan et arvestykke eller alt. Altså, det siger mig ikke lige umiddelbart noget. Mm. Hvad med din familie? Hvor kommer du fra? Mig og Sebastian er forældreløse. Så jeg har aldrig mødt eller hørt om min far. Og min mor, hun forlod os, da vi var små. Okay. Altså, jeg har sådan et minde med hende. Hvor er hun tager mig ind til sig. Men det er sikkert noget, jeg har fundet på. Min mor døde for 3 år siden. Det var en selvmord, så hun havde en depression, eller det siger de i hvert fald. Men nu, det siger de i hvert fald. Det tror du ikke på, eller hvad? Lige før hun døde, der var jeg hjemme en dag for at hente et eller andet. Og så jeg, at hun var sammen med en anden mand. Enten så hun bare virkelig, virkelig nederen over sammen med min far, eller så var ham den anden mand virkelig dårlig i sengen, jeg ved det ikke. Men i hvert fald så døde hun ret kort tid efter det. Står der mere? Hej. Nå, det er her, du gør med dig. Mm-hmm. Jamen, godt, vi kom til det med de der festegårde. Det var kongen, eller kirken, eller godsejeren, der kunne have en festegård. Ej, hvad er jeg godt kunne tænke mig? Nej.
gøre noget for mig. Uden at stille spørgsmål. Jeg blev nødt til at se et billede af din mor. Kæft, hvor er du mærkelig. Okay. Men så skal jeg altså noget til gengæld. Hvad som helst. Det er min mor. Ej, bliver det ikke hende? Ej, mig for dårlig. Ikke hende, ej. Jeg tror, hun er... Der. Det er hende. Hun er smuk. Ligner hende faktisk lidt. Synes du? Mm, ja. Min søster siger i hvert fald, at jeg er lige så skør i bolden som hende. Hvem er det der? Det er min farmor. Det er en meget blot halskede, hun så. Mm. Hey, var det den, du snakkede om? Det ved jeg ikke, måske. Det er sådan noget røvkedeligt. Ved du, hvor den er i dag? Nej. Hvorfor? Var du sjældent det? Ja, det kommer jeg nok til. Okay. Jeg ved godt, hvem det er. Du ved ikke noget som helst. Tænk med min søster, hun er til piger. Er det mærkeligt? Nej. Nej. Jeg kan altså også godt lide dig, ikke? Men hvad kan du bedst lide? Du er jeg sgu da ikke klar. Hvordan ser jeg ud? Du ser helt vildt godt ud. Sofie, prøv at kigge på mig. Værsgo. Hvordan gør du det? Det er min lille. Du. Emilie?
Emilie, er du her? Hvordan gik det med din far? Blev han meget vred? Nej. Han har fortalt mig en hemmelighed. Hvad for en hemmelighed? Emilie, sæt mig ned! Hvorfor har du aldrig sagt, hvem du er? Sæt mig ned! Nu! Du er en af de forbandede. Hvorfor har du aldrig fortalt dem din fortid? Din slægt? Otmanerne? Alt hvad I røvet skal visne. Alt hvad I elsker skal dø. Hjerteløse skal jeres slægt vandre sultne uden at blive fyldt. Sæt mig ned. Det gør virkelig ondt. Sæt mig nu ned. Nej, din bror. I skal rejse væk for Otmans gård. I skal skride herfra nu. Vi skal ikke være sammen med forbandet. Emilie, du må ikke gå. Lad nu... Ja, det sagde hun i hvert fald. Sagde hun hvorfor? Er vi forbandet? Ikke andet end at det havde noget med vores fortid at gøre. Hvad sagde hun helt præcist? Det ved jeg ikke, Sebastian. Noget med hjerteløse skal vi vandre et eller andet. Sofie, det er vigtigt. Nu fortæller du mig ordret, hvad hun sagde til dig. Alt, hvad I rør, skal visne. Alt, hvad I elsker, skal dø. Hjerteløse skal jeres slægt vandre. Sultne uden at blive fyldt. Jamen, det er jo sådan, vores liv er. Alt, hvad vi rører, vi visner. Og alt, hvad vi elsker, det dør. Og så vil hun have, at vi skal forlade Otmans gård. Det var første gang. Hvorfor tror du, at jeg har kæmpet for, at vi skal blive normale? Det er fordi, jeg gerne vil have, at vi to vi skal kunne elske folk, uden de dør. Måske hun har ret. Måske vi bare skulle forlade det her lorte sted. Nej, vi skal heller ikke. Vi skal blive her. Hvis vi ramte den forbandelse, så må der også være noget, der kan ophæve den. Og alt tyder på, at det er her. Det må i gravene. De er måske lidt efter det samme som os. Hvem tror du, de var? Det er en doktorring fra Københavns Universitet. Tror du, vores mor ligger derude? Måske. Men lige nu, der vil jeg finde ud af, hvem der er den her. Og du skal få Emilie til at finde det guldhjerne. Hvordan? Hun vil ikke have noget med mig at gøre. Vis hende, at det er alvorligt, at de slår os ihjel. Sofie, hvad er det, vi skal herude? Jeg skal vise dig noget. Jeg ved slet ikke, hvorfor jeg gik med til det her. Jeg har sagt, at I skulle skrive. Det kan vi ikke. Hvorfor ikke? Fordi vi bliver nødt til at blive her på skolen. Alting tyder på, at det, der kan hjælpe os, det er her. At det har noget med guldhjertet at gøre. Emilie, det er ikke os, der slår ihjel. Vi tror, det er pedellerne.
Jeg tror, I skal være mere bange for min far. Hvorfor det? Dig og din bror burde slet ikke være her. Det er pisse farligt. Emilie, tror du, jeg har lyst til at være forbandet? Jeg har lyst til at være normal. Vil du godt hjælpe mig med det? Så bliv. Men det betyder ikke, at vi skal være sammen igen. Det vil jeg ikke. Jeg tænkte ret meget over det der, du sagde med at blive normal eller sådan noget, ikke? Altså, jeg er jo heller ikke normal. Når jeg bliver vred, så kan jeg ikke helt styre det, så. Jeg har stadig mærker. Ja, det er virkelig ked af. Undskyld. Vi bliver nødt til at hjælpe hinanden med at blive normale. Ellers ender vi med at slå hinanden ihjel. Hvad nu det, Peter? Står du og belurer skolens nye kæreste? Ja. Er ikke sød? Hvad ved han? Tror du, han ved noget om mig? Det ved jeg ikke, altså, men jeg vil bare ikke have, der sker der noget. Jeg tror ikke, du behøver at være bange. Nu har jeg sagt det, så bare pas på, du gør, ikke? Skal jeg nok. Emilie? Ja? Har du fundet ud af, hvor kuglehjertet er? Det er på skolen et eller andet sted. Jeg tror, det er på min fars kontor. Du skulle holde dig væk. Emilie, det er ikke mig eller Sebastian, der har slået din søster. Nej, hvad må du sige?
Det ved jeg ikke. Jeg kan jo ikke stole på dig, Sofie. Selvfølgelig kan du stole på mig. Hej. Vi står lige og snakker. Hej. Er du klar? Jeg er så klar. Klar til hvad? Er det lige meget? Kom. Jeg holder lige herovre. Hvad skal du med den klovn? Ja, det ved jeg virkelig ikke. Det er min fars bil, faktisk. Du prøver at gøre mig chelou. Virker det? Nej. Hallo. Tag dig lige sammen. Hvad siger du? Jeg trygt og fiber længere. Ja, det er faktisk også bedre. Tak for din sms. Det redder vores liv. Men ikke Mikkels. Hvad skete der med ham? Min far fik Ida til at smadre hans hoved med en kæmpe stor tang. Men først viste han os, hvordan de slår ihjel. Vi sætter ild til folk. Han fik Mikkel til at suge vores pedel ind, så der gik ild i ham. Hvordan skal jeg kunne stole på en forbandet efter det? Du vil måske hellere stole på din far? Min far, han gør, hvad han kan for at passe på os. Ligesom han gjorde med din mor. Det var jeres slags, der slog min mor ihjel, ikke? Jeg synes, at du skal spørge din far om din mors forhold til lægen nede i byen. Ham, der forsvandt. Hej. Hej. Du har ret. Han slog hende ihjel. Ja. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man kan gøre sådan, hvad du man elsker. Det var hans kone, Sofie. Det var min mor. Mig og min søster, vi fandt alle mulige gamle lister med navne. Jeg ved ikke. Jeg tror, at alle dem, jeg slået ihjel gennem tiden, der var flere hundrede. Altså, der må da være noget, vi kan gøre for at stoppe det her. Det der smykke. Kan du hjælpe os med at finde det? Ja. Ja, det skal jeg nok.
Emilie, jeg kan ikke tage det. Det er forfærdeligt. Der vil ske noget. Men der er jo så fint. Det havde jeg ikke regnet med. Emilie! Stop! Emilie! Slip mig! Emilie, hun er en ægte just. Sofie. Hun ved, hvad der sker, hvis I får hjertet. Er det ikke rigtigt, Emilie? Værsgo, Emilie. Så vis du lige så stærk som din søster. Hvis vi to ikke kan få hinandens hjælp, så vær. Forlyse hjertets forbandelse for begge vores slægter. Det var det, Anne sagde. Far skal ikke også udlægge jeres kærlighed. Vi skal gå nu.